dum på en eller anden måde, og fik anskaffet mig så mange ting. Lad os lægge den tilbage, skære her. Og lange skære. Så går vi okay, gafler de her. Lad os lige tage de her gafler fra. De er sådan lidt mærkelige. Nogle små nogle, de er sådan mærkelige nogle. Det gafler her. Så der kniven her. Og de der stikkniver, jeg kan ikke rigtig lide, fordi de er lige så skarpe som dolk. Kan jeg ikke rigtig lide de der. Jeg vil tage skære bøf i. Så den kan jeg lige til siden der. Jeg er ikke fremme mænd, der kommer og drikker. Jeg har også nogle drukker, jeg må have nogle mænd her. Jeg tager en mulig mænd hjemme i deres lejlighed, så drikker øl og spiritus og sådan. Og så bliver de uvenner. Og stikker hinanden ned med knive og så. Ej, så bliver det uvenner, så går de ud i køkkenet. Den er gode ulækker, man har været til, men så går de ud og kigger, når man har knive og lækker, så kommer det ind. Jeg gav dig 2 cigaretter i går. Må jeg give mig nogle cigaretter? Så du skal ikke tro mig der. Så gør de sådan noget der. Og så stikker de hinanden ned og sådan noget, og så får de masser af fængsel. Så derfor har jeg ikke, sådan en ragas slagtekniv hængende her. Jeg har heller ikke slagteknive over her. Jeg bruger mig ikke, de ligger der har nogle der, men det bruger mig ikke sådan en kniv. Det var også tænkt mig, så ligger det der. Og det er så franskbrugskniv, den bruger der, den der. Den her bruger jeg mig ikke om. Det er ikke den kniv. Jeg har også taget skåret spidsen af den her. Og franskbrugskniv. Så det er franskbrugskniv, det der. Jeg kunne godt tænke mig at komme ind med de der. Kom af med de 2, bruger mig ikke om de knivene. Lægger de der lige nu. Nej, jeg skal ikke have, der er nogle mennesker, de har sådan nogle. Jeg har sådan en helt rack med sådan nogle knive hængende der på køkkenet der. Så det er ikke særlig godt ikke, hvis man har fremmet, så drikker sådan. Nej, hvis man drikker meget og inviterer fremmede mænd i sin lejlighed, man ikke rigtig kender. Og så er det hjem fyldt med store slagterknive og økser og så. Okay. Så vil jeg se, hvad jeg skal gøre ved det. Jeg har et ekstra dyn. Og så man prøver at finde noget, så man kan smide en ekstra hovedbud her, synes jeg ikke skulle smide. Og en ekstra hovedbud her også. Så er der en ekstra dyne med gammel, det er sådan en dun, det er ikke sådan en billig, det er sådan en anden duns dyne, så den her skal man nok ikke smide ud, den her. Den her skal ikke smides ud. Den dyne jeg har sovet i mange år, skal jeg så købe den der, der ligger deroppe nu. Så jeg skal lægge det ned igen. Nu. Men på den side, altså hvordan skal jeg få mindre ting? Jeg er nødt til at gøre det anderledes, nu til at
og putte en bunkedæk, beholde outboard og to dyner og fire hovedpuder, så, der, så må man bare smide af resten ud, og så må man have købt noget nyt. Må man købe noget nyt engang? Det der rustfri stålbestik, det kan man købe i genbrugsbutikker til 2-3 kroner, 2-3-4 kroner per del. Så den her, så må vi beholde den her også. Det er det billigste. Så kan vi gå videre til næste også. Det er tæt på sådan en mærkelig ting. Så har jeg også fået noget af kluder på. Det er tæppe. Tæppe. Gammel rullemadras. Tæt kan man altid bruge. Det er sengtæp og tæt, man kan ligge og sove med os. Så er der bundet snor på. Så jeg gider ikke rigtig at klippe det op, men det bliver jeg jo nødt til. Det er tæt smed jeg altså ikke ud, det kan man altså ligge og sove med i nødstilfælde. Så. Der nu ligger noget stort hernede i. Så nu så lige klippet op i lige meget. Må finde noget nyt. Det kan bare hive det op. Der er et tæppe her. Det kan man altså ligge og sove med sådan et. Man kan ligge og sove med sådan her. Det er sådan et der er flis. Polyester tæppe. Er der en slags her? Det er polyester sengtæppe. Nu ved jeg, hvis jeg har andre tæpper, nu tager jeg at finde et eller andet, så jeg kan ikke blive ved med at have så mange ting. Så det kunne jeg godt lave oven, det er en billig tæppe, og sådan, jeg har tæppe og sådan. Ja, det er sådan et stort blåt sengtæppe. Stort blåt sengtæppe. Så er den her ting på. Den her, tror jeg, kommer fra en lille dobbeltseng. Så er vi nødt til at klippe det op her. Jeg skal klare med at bruge 1000 timer på at pakke ned, så det kan tage lang tid, fordi jeg har mange ting. Jeg er nødt til at smide noget ud, fordi jeg gider ikke have så mange ting mere. Nu er det komplet uoverskueligt for mig at have så mange ting. Det er den her. Det er sådan en der dobbeltseng. Det er det ene, jeg har ligge med det sneg til den boks springmadras, tror jeg. Jeg må se, hvor bred den er indtil. Og jeg havde sneg på en meter, 20 cm, det kom også med sneg.
krop, så det er noget, der bliver op på ryg. Og hvis den er bredere, den er 1,20 m. Hvis den er ikke til en 1,20 m, så ved jeg, at den smider værks ud. Nu er det endelig et punkt ting, vi kan smide ud. Lad os endelig smide den ud her. Smid den her ud. Så er det sådan billig polyestertæp. Jeg har det her skørt. Skal jeg bare køle det ud? Smid det ud også. Så den her, det er sådan et bomuldstæp. Nej, det er sådan et bomuld, så jeg tager det ikke som sengtæp. Så det går sengtæp. Det er et stort sengtæp. Man kan også bruge det som gulvtæp. Man kan bruge det som gulvtæp i telt også. Man kan bruge det som gulvtæp i telt også. Stop, det ved jeg ikke. Hvad er det for? Så lad os lige holde det for nu. Smider vi det her ud. Se om jeg har fundet noget på. Der er også nogle tæpper her, så mærkeligt. Så lad os fortsætte med at kigge på det her. Også det er sådan et billigt polyestertæp. Men der skal også bare køle det her ud. Ud med det. Det er sådan et tæt, jeg har haft i mange år. Det kan man godt lægge sådan og sove. Jeg tror, at bordet er det her. Du holder, det kan man godt lægge og det sådan et. Jeg ved ikke, om det er polyester. Man kan så lægge og sove med det, agtigt. Måske. Jeg har også brugt som sengtæp, jo. Der er sådan et bomikoskyld derude. Det er sådan hvidt til mig, det er så godt. Det er sådan et hvidt sengtæp. Det synes jeg smid det ud for. Jeg vil sådan en, der sætter du ovenpå en seng, ikke? Jeg skal se, hvor bred den er. Jeg tror ikke, den er smallere. Den er meget mindre der. Jeg tror, jeg har købt den til en luftmadrasse og sådan noget. Den er 90 x 200 cm. Den skal nok lige gemme den her, fordi den er helt ny. Nej, den er ikke ny, men den er ikke helt ulækker og gul endnu. Så den må vi lige gemme. Den jeg kan bruge. Så er det midlertidigt. Vi gør den her ned igen. Så har vi et tæppe her.
blot sengtæt på bordet. Bruger som et tæppe med sådan tæt. Så synes jeg, at jeg skal lige lukke her. Det er godt mere plads i. Eller hvad, du skal se, der er fyldt spurgt. Det kan godt være lidt ordentligt, men vi kan bare lige lukke nu. Godt vær, lidt, der er lidt plads i. Med den væk, den er hvide her. Hvidt, jeg skal ikke have noget hvidt på dit dæk. Hvidt tager lang tid. Lad os lige se, om vi kan lave en. Så må vi godt gennem tingene igen. Vi gør det lidt af gangen nu. Gør lige en gang til, og så må du så gøre det om et par måneder igen. Og tage noget mere fra. Så der vil jeg gå ned og smide ud. Så meget her.